God aften, og velkommen til udsendelsen Godtfolk i Fortællehjørnet, der handler om det Gentofte, der var engang. I dag fortæller vognmand Carl Jørgensen erindringer fra et langt liv på bukken af en kæbervogn. Som så mange andre af kommunens vognmænd, kom han fra en familie, der i flere generationer havde levet af at køre københavnerne til Dyrehaven. Passagererne var ikke mindst glade for turen gennem det grønne Gentofte, som ikke havde meget til fælles med den mondæne villakommune, vi kender i dag. Fra 1897 til sin død boede Carl Jørgensen i en gammel stråtægt ejendom på Nordvestvej 5 med sine heste og mange minder. Her er lidt af, hvad han i 1965 fortalte til Gentofte Folkemindesamling om livet herude i de såkaldte gode gamle dage. Hvor gammel er det, Jørgensen? 73. Ja. Og jeg har nu kørt derude i Klampenborg, der begyndte jeg foråret 1907. Og det bliver jo til foråret 59 år. Ja. Jeg har foreløbig sat mig mål, hvis jeg ellers er levende og rask, så til de 60. Men jeg er jo ikke bleg for at gerne vil køre videre, ja, hvis jeg føler mig lige så rask, som jeg i hvert fald gør i øjeblikket. Ja. Det skal man ikke for. Det her med at sætte sig hen, det er jo ikke så sjovt. Hvordan så nu Klampenborg ud dengang? Ja, altså, der er jo altså sket en omvæltning. Først og fremmest, så kan vi jo sige, at dernede, hvor vores holdplads, der, det er jo lidt af vores erhverv der, det drejer sig om. Ja. Så kom vi jo fra Bellevue Strandhotel, når vi kom af Strandvejen i gamle dage. Og så drejede vejen ganske svagt til venstre, og ind til højre, der lå så gamle Klampenborg. Det var en restauration. Ja. Den havde noget have, lille smule have fortil, og så var der hele vores holdeplads ind imod badehotellet og ind imod det, der hed Cottageparken. Ja, ja. Og der på vores holdeplads, bag det igen, der lå badehotellet, ja, med hovedopgang fra den Strandvejen, der var nu, hvad hedder de, kantinerne, ja, ja, og det ligger. Ja. I det man, når man kom omvendt op fra den røde port og Klampenborg station, så skulle man svinge til højre hen forbi Strandhotellet, dreje om til venstre for at komme igennem Torbæk. Ja. Den anden nyanlagte vej, som der er der nu, den var slet ikke anlagt. Så gik jo altså vejen, når vi var der ved holdpladsen, så gik der jo en vej ind igennem hele Cottageparken, men det var jo en bleg, eller en blind vej. Og derinde, der lå alle disse her træhuse. De kaldte sig altså for Cottagerne. Og der lå ikke så få. Der lå måske nok en 12-14 stykker. Og de blev lejet ud til nogle folk, der boede på landet, ja, sommeren igennem. Og var selvfølgelig også noget anneks til badehotellet. Det var kun en sommerhistorie. Men Klampenborg Badehotel, det var noget af det helt dyre dengang, ikke? Jo, det var det jo selvfølgelig. Ja. Det var eksklusivt, ikke, ja, sandt? Det kom vi ikke udenom. Men var kun om sommeren, hvorimod Strandhotellet var hele året rundt. Mm. Men det var jo ikke mere end halvt så stor, som det er nu. Nej. Der er jeg bygget til. Ja. Det var ikke mere end. Men så der på den holdplads, der holdt vi. Og inde bag ved selve restaurationsbygningen, der var rejsestald, hvor er herskaber, som kom kørende udefra og kom hertil, eventuelt ville overnatte på badehotel eller strandhotel, kunne få hestene ind til overnatning, eller de kom herud og bare spændte fra for nogle timer, ikke sandt, for så eventuelt at køre videre. Og sådan var der jo i kroerne hele vejen herud af landevejskroerne. Det var jo med rejsestald til fraspænding med hestene, ja, ja, og holter hele tiden. Alt det er jo altså væk, ja, alt sammen. Og det gamle Klampenborg husker jeg ikke, hvad årsag, men jeg tror, det må være i slutningen af 20'erne eller sådan noget lignende, at det er revet ned. Ja. For omvæltningen der med stavningsplæne og alt det der, det begyndte så vidt jeg ved i 30'erne. Men så lå der jo der, hvor nu biografen ligger. Ja. Og landvejskroen og alt det. Og landvejskroen der var have. Og der boede nogen, der hed Albæks, og de havde gartneri og en gartner- og portnerbolig, der lå lige ud til Strandvejen. Ja. Men hvor biografen og det ligger, der lå gamle Klampenborg. Ja. Eller gamle Bellevue hed det. Ja, ja.
Og det var en rød stensbygning, der lå der. Hvad nu kaffemøllerne? Var det også i deres tid? Der har jeg set en enkelt. Se, de stammede jo fra den gang, inden at tog sporvogn kom herud af. Der var det sådan, at de holdt på vognmændene, og det var egentlig også bønderne fra markerne herinde ved Lyngbyvejen, vognmandsmarken og alt det. Det var det nemlig. De holdt jo så der, folk de vandrer jo til Kirstenpil. Det er jo egentlig den første begyndelse, både til Dyresparken og til vores kørsel derude med. De skulle til Kirstenpil, til den kilde, for den havde helsebringende virkning, vandet. Og så må de vandre af vejen, og så formelt, ikke sandt, så tog de jo altså, når de kunne komme op og køre. Og der var disse her kaffemøller, og de var i modsat til dem, der kom bagefter sjarbanerne. Så var sæderne altså på langs, men altså med ryggen imod hinanden. Og de kunne jo nok have, der var nok sådan en 4 sæder, som kunne have 3 af hver, så de kunne nok have op til en 14-15 stykker på. Og det gik jo ikke ret stærkt med de dårlige veje, vi havde herude af. Og så var det jo selvfølgelig heller ikke altid lige så godt kørende med hestene, som de er nu. Nej. Men så efter det, så blev de afløst af sjarbangerne. I det af sjarbangerne, dem brugte de så også til at køre ud på disse her familieskovture ud omkring i landet, ikke sandt? Ja. Og efterhånden så kom her jo også tog og sporvogn på. Og Dyresparken, ikke sandt? Det var jo da Kirstenpils kilde med kildevandet blev opdaget af gøjlerne, markedsgøjlerne. Så fik de lov af Christian den 5. Det står vist nok i Christian den 5.s gamle lov. Der står, og den hedder også kildeloven, at de kunne altså i kildetiden slå deres telte op over knolden der, og så skulle de selvfølgelig sætte den ned igen, når det var forbi. Og kildetiden, den var, hvordan den var dengang, ved jeg jo ikke, for det kan jeg jo ikke huske. Men altså, da jeg begyndte at køre, der var den 8 uger. Første søndag i juni til sidste søndag i juli. Og det var også bakketiden. Kørte de så for herskaberne i gamle dage? Ja, så det gjorde vi jo også, ikke sandt? Se, her kom jo herskaber. Folk boede jo ikke så meget herude om vinteren, som de gør nu. De kom herud og lejede sig ind alle vegne, hvor de kunne. Og mange byggede villaer herude, under, da udstykningen først kom i gang. Og da bilerne kom, så blev de herude. Men som sagt, dengang, der kom jo herskaber, hvor vi kunne se, at det var de samme, der kom år efter år. Og flere flyttede vi for. Vi havde flere, blandt andet, jeg kan sige for eksempel, der var et firma inde i Christian Bernikovsgade. De hed Willem F. Jensen, gammelt firma, men det er vist nok nedlagt. Men jeg ved nu, at Erslev Mogensen er kendt, så vældig godt til det. Når de kom herud om sommeren, dem flyttede vi ud fra om sommeren, og på Strandvej 318, lige ved siden af, hvor den tyrkiske villa lå, eller hvor nu Hvidovrevej går igennem. Der boede de om sommeren, der flyttede vi dem ud om sommeren, foråret, om efteråret, så flyttede vi ind for dem igen. Og så kørte de. Det var folk, der kørte meget. De kunne ringe, når vejret var godt søndag morgen, kan de stille hernede, når klokken den er 9. Så kørte vi ned til barber, frisør, pantmand, nede i Klammenborg gård. Og der kom han ned, så var han nede og blev barberet, friseret og ordnet der, ikke sandt? Og så kørte vi en tur på en times tid rundt i Dyrehaven og hjem. Så spiste de samtidig frokost. Vi ringer efter vognen, når vi brugte igen. Så havde de en hel dag. Så ringede de samtidig, og så kørte vi igennem Dyrehavens form ned over Rødve og ned i Skodsborg, og hvor de tit holdt, det var Skodsborg Badehotel. Det var også eksklusivt dernede. Der var jo også Hotel Øresund, men det andet, det var jo altså noget af det helt rigtige. Så spiste de til aften der, og så fik vi besked på, køre hen og spænde deres hest fra i krogen, og få dem noget mad. Og når vi så kom, og vi kom hjem om aftenen, så var det, hvor mange penge skal de have, og hvad de spiste og drukket for, at de skal have, ikke sandt? Ja,
Så sådan, og hvad fik de så på sådan en dag? Ja, hvad fik vi foran? Det var jo ikke for det, der var ovenud, for det var 20-25 kroner, nå, sådan noget lignende. Ja, så fik man til fortæringen. Ja. Nu var han ualmindelig flot for en 5 kroner i drikpeng ved siden af. Det fik man altid af ham. Det var jo meget, meget flot, ikke sandt? Ja. Og vi kørte jo for mange sådan små ture, hvor der var en 25 øre, ja, og mange ingenting, og mange af de, for eksempel stationsturene fra Klampenborg til alle dem, der boede af landliggerne i Torbæk, de gav en krone for at køre hjem, og når vi skulle op over Torbæk Bakke, så en kroner 25 eller halvanden, så tom til at 10 øre i drikpenge, ikke sandt? Ja. Det var jo også penge, ikke sandt? Og pengene var små. Ja. Det må vi huske, ikke sandt? Og vores køretur rundt i Dyrehaven, det var jo op til Hermitagen og sætte dem af for 2 kroner og til Fortunen for en 2 kroner, ikke sandt? Nu koster sådan turen 12, 14, 15 kroner. Ja. Og rundturene rundt, det var for 3 kroner, og når vi skulle frem og tilbage, og med 2 heste, ikke, for, så var det en krone mere. Det var 4 kroner, ikke sandt? Og kørte folk rundt en times tid, så var det 3 kroner og 4 kroner, ja, ikke sandt? Men nu er det jo op på nogen af 20 kroner, ikke sandt, for sådan en historie, ikke sandt? Og det bliver jo stadigvæk ved at blive dyrere og dyrere. Ja, ja. Men vi har jo også haft mange turister, som yndede at tage turen derind af. Ja, ja. Og vores fleste turister dengang, det var tyskerne. Ja, ja. Indtil vi nåede den første verdenskrig, så var det hovedsageligt tyskere. Ja. En del svenske kom her også, men det var ikke så ovenud. Mm. Undtagen Sankt Hans aften og Sankt Hans dag. Så skal jeg love for, at have kommet svensker herover. Hvorfor? Det var jo en stor hellig dag i Sverige. Ja. Og der kom der alle til en stor båd, damper. Og den lagde til Neppe Bellevue. Broen, og det mindes jeg alle til, og det Eldorado og det tingeltang, der var med disse her svensker. Jeg regner med, det var bare svenske arbejdere fra et eller andet virksomhed, de kom hvert år. Og konerne var med, og børn, og så gik de i land, og det var allerede om formiddagen. Og når det så var på en hverdag, så var der et ryk ind nede hos købmanden i Klampenborg. Og alle mændene, de skulle jo ind og have den danske snaps, ja, ja, den danske, ja, ja, søb. Ja, ja. Den var de helt tosset med. Ja. Og der kom de jo ind. Så havde de sådan hele store, klare flasker med. Og dem havde de jo ind og lommen. Og så gik de jo ind, og så fik de jo her. Han havde jo bare anker. Og der tappede de jo lige ned i dem. Og det kostede jo ikke ret meget. Og når de havde taget en søb, forklarede de af flasken, så slap de land uden told og uden noget som helst med dem. Men de drak jo altså der dagen igennem. Og så kan jeg huske, om aftenen, når de skulle hjem, så kom jo koner som til at have fat i nakken på dem, så de kunne dåle stå på benene. Hvor mange år gik nu det i? Ja, det gik lige til vi nåede krigen. Nej, altså den første verdenskrig. Ja, ja. Det var alt sammen før den verdens, ja, første verdenskrig der. Så gik det, så tog det jo af. Men så har vi jo haft efterkrigen besøg af mange svenskere siden, ja, ja, og det har vi jo. Det er synd nu, at Bellevuebroen, den er, ja, gået til, ja, så den ikke kan bruges. Ja. For der kom jo en overgang imellem krigen, kan jeg huske, det var i 30'erne. Og ja, det var jo altså op i 30'erne, for vi var jo kommet op på den nye holdplads, vi har nu. Der kom den her Sankt Ib. Ja. Den gik på en rundtur. Så havde den fra Malmø en aften, Landskrona en aften og Helsingborg en aften, 3 gange om ugen, tirsdag, torsdag og lørdag. Og tænk, den kunne komme og sætte sådan 600-800 svensker af Bellevuebroen. Og den kom gerne ved 8-tiden, og så vælte de op på Dyrsbanen, så var der jo noget at køre. Og så når klokken den var 11, så skulle den sejle igen. Og så i sidste øjeblik, så kom de op fra bakken. Kan du åker til båden, og kan du åker til, ja, båden, og, ja, kan du tjøre hold? Ja. Og jeg har endda set, at de er kommet ned, og jeg har sagt, se nu at komme ud af broen med jer, nogen af jer, for ellers, så var de ved at lægge fra, ja, og knæme bakke til igen for at få de sidste med. Men der har jo også sket, der var nogen, der ikke kom, så måtte de med ind over København, ja, ja, og så må ind om morgenbåden, ja, og over den næste dag. Jamen, der sejlede der også små både fra København. Så sejlede der de små både, ja. Det var inde fra havnen og dem. Og jeg kan jo huske, lige fra min barndom, der sejlede der jo kystfarten med de store, de gamle hjuldamper. Mm. Der var jo den her prins Hamlet, Holger Danske. Nå. Og hvad de nu hed. Og det lagde til ved
Men de sejlede kun 2 ture om dagen, men til gengæld helt op til Helsingør. Ja. De sejlede fra København. Om der var noget sted helt op, de lagde til, ved jeg ikke, men lige overfor Skotoget til. Der var Damskysborg. Ja, ja. Men lagde de ikke også til ved Bellevuebroen? Og så lagde de til ved Bellevuebroen. Ja. Og oppe i Ny Torbæk, lige inden man når Trepilevejen, var også en bro, de lagde til. Og så sejlede de derfra, for der var mange af landdækkerne. De tog turen med ud, navnlig eftermiddagsbåden. Den kom altid der omkring ved 4-tiden og sejlede ud. Den er mange af landdækkerne med som hoved herude. Ja, ja. Og så sejlede den altså videre til Vedbæk og til Rungsted og dernæst til Helsingør. Den første båd ved Klampenborg, den var alle tider herude omkring mellem 9:30 og 10. Om formiddagen. Om formiddagen. Og i turisttiden, hvor der havde vi tit mange tyskere med ud fra København med den der båd. Og så sejlede man om eftermiddagen, det var jo hovedsageligt selskaber og mange af dem, som kom. Og så ventede den jo selvfølgelig Helsingør og sejlede tilbage igen det. Kan de huske, da galopbanen blev indviet i aften? Ja, det kan jeg. Og jeg kørte de sidste 3 år, mens de red ved Hermitagen. Nå, nå. Og det er altså noget af det mest kraftfuldeste, jeg nogensinde har set i mit liv. Og det var, for den gang, der kom, der blev kun redde 2 dage, første søndag i juli og tirsdagen derefter. Og den gang, der kom de kongelige i 5, 6, 4 spansk køretøjer til Vedløvene. Ja. Når de nåede Hermitagen, de kom fra Bernstorff, så holdt der en eskadron husarer i gala. Og for hver køretøj, der kørte frem, red 6 husarer ind bagefter med deres trukne sabler, eskorterede køretøjet ned til tribunen. Ja, når de kom derned, så stod jo de kongelige og gik op, og køretøjet kørte sig ned bagved. Der hvor der ligger en gammel ladebygning, eller en helt lille gård dernede bagved. I den bygning, hvor nu Landbohøjskolen har deres sommerafdeling for deres elever, der spændte kuskerne fra og opholdt sig ind, til der skulle køres hjem. Så var der jo afspærringer derude, og det var med snore, og der var jo politi derude. Og jeg kan huske den gamle birkedommer Valør, det var vores øverste chef. Han var derude, trekantet hat og alle sine medaljer her på brystet havde han. Det havde han, og gik jo ud og ledede hele den historie. Så var der alle folk ude omkring fra godserne, og her omkring fra, der var jo Moraskus. Ja, Morasko, ikke? Ja, og fandt der masser af hende på, hvor sygehjemmet ligger nu, og dem. Og rundt omkring, langt fra overad fra Furesøen ved Næsseslottet, August Bakke, kan jeg huske, og flere, hvad de nu hed. De kom i 4-spands køretøjer her selv, og dem, der kom langvejs udefra, de kom også i deres 4-spands køretøjer, og så var det sådan, at de spændte fra og kom her dagen før, og holdt, og så var de klar til at køre til Vedløb i deres fine køretøjer og karret der, lige ned foran tribunen. Så kunne der holdes inde på selve banen. Der kunne køretøjerne holde dem, der ikke spændte fra, for der var jo ikke plads andet til de kongelige deroppe. Nej. Og de 2-3 timer, det var, så holdt man jo altså derinde på pladsen. Og hvad der så var af landdager, husk fra vognmændene herude, de var udlejet gerne hver dag til at køre for folk, som skulle køre ned fra hotellerne og fra privatvillager. Folk, som nu kom hertil, og som ikke selv havde køretøjer, men altså ville være med til det. Så kørte vi ned, så fik vi et vognkort til begge dagene. Og så kunne vi køre, når vi kørte jo dengang så i Leberi og Høje Hatte. Det havde en hver vognmand til de køretøjer dengang, når de kørte de til at bestilte herskabsture. Så også ned foran tribunen og sætte af dernede. Og der kan jeg huske, at damerne, de var jo, det var da de havde de her store hatte med florøsen på, og stangnognetterne. Der sagde de, var der nogen, der hilste, så var der oppe ved stangen. Hvem var det, ikke sandt? Det var jo altså der, når de kørte, og det var, og så vandrede folk af Strandvejen herud og op til Dyrehaven og op til Hermitagen. Mange, som overhovedet slet ikke skulle til Vedløb, men kun for at se hele den ceremoni og alt det, der foregik det. Og det var så, når de så skulle derfra igen på samme måde. Sig mig, Jørgensen, de har også engang kørt fra Alberti, ikke? Jo, ja. Han boede jo herhenne, hvor nu Københavns sygehjem ligger. Ja. Der lå jo en villa,
Og den var der en grosserer, Myggen, der havde det, og de havde selv hestekøretøj. Og den købte så Alberti. Ved siden af, han også købte Holmegården, der lå her. Den havde han jo. Ja, så havde han jo også Dyssegården og Dyssegårds sejlværk og alt sådan noget. Det var jo forskellige ting, som han, hvis når vi rodede sig ind i, som ikke rigtig gik. Men Alberti, han boede der og spacerede næsten hver eneste morgen til Klampenborg og tog ind med tog på Klampenborg station. Han kom hver eneste dag tilbage med toget 24. Det kaldte vi for grossertoget. Klokken 24, eller nu er det 16.20. Ja, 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 ja. Der løb det ind i Klampenborg. Og det var Alberti altid med. Og der har jeg kørt ham hjem mange, mange gange derfra. Der var der lige åbne vej, så vi kunne komme af Christianshåndsvej og nu op ad det af Schimmelmannsvej. Men så kørte vi af Klaresvej, men den var ikke ført igennem. Faktisk længere ind til gasværket. Og andet lå der ikke på Klaresvej på begge sider. Men bag gasbeholderen ud mod, hvor nu altså Schimmelmannsvej var, der var et stort hul, hvor nu Christianshånds maskinsnikkeri lå. Og der var losseplads. Og der ting, der blev fyldt ud af dagrenovation. Og alt muligt. Og haveaffald og muraffald og sådan. Og der var til sidst lavet så meget plads, så når vi kom der, så i stedet for at skulle køre helt ovenom, så smuttede vi hen over lodspladsen der. Og så jeg begyndte med sagen. Hvad skal de den vej for, sagen? De kan jo køre den anden vej. Så havde han jo fået en længere køretur. Ja, ja. Men da vi formidst kun fik af landkrone af ham for at køre ham hjem, så selvfølgelig, så ville vi jo gerne have taget den nærmeste. Så da første bed, så vi kunne smutte over lodspladsen med ham, så kørte vi jo altså lige sporet op. Hvordan var han? Ja, han var som mig. Han sagde jo ikke ret meget, for det var jo kun ikke. Han kom, og det var... Ja, jeg skal hjem, og de ved, hvor jeg bor. Nå, nå. Og så var det jo ikke andet. Så fik man sine penge, ikke sandt? Og så... Var det aftalt på forhånd, at vi skulle have halvanden krone? Ja, det var jo vores pris. Ja, ja. Vi fik ikke mere dengang, men ligesom vi, når vi kørte til Torbæk for en krone, ikke sandt? Og en krone, til Dyrsbakken, ikke sandt? Mere fik han ikke drikke penge? Ja, en gang imellem, så faldt der en 25 øre af, ikke sandt? Men det var jo ikke alt, siger. Men så kom jo den dag, da han ikke... Da det gik galt for ham, der holdt jeg også dernede og ventede. Og så en... Vel ikke kvarters tid eller 10 minutter før, så var jeg over der. Der var jo restaurationen, jernbanerestaurationen, den var jo åbnet der. Den blev vist åbnet 1907 eller sådan noget lignende. Så blev der lavet i den ene ende sådan en krogstue. Ja. Sådan lidt for, hvor kusker og forskellige kunne gå ind. Og det var jo til det billigere penge. Så kom vi ind, så havde vi jo vores avismand, avis Christian, som vi kaldte ham. Hans datter har forresten forretning i Klampenborggård endnu. Mm-hmm. Og hun ligner også sin far, udover hun er kun en lille. Han var en stor, tyk, rundhoved ind. Ham hørte jeg, at han gik ind, og så ringede han ind til København. Og så var det konen, han talte med, så siger han, er det rigtigt, at der er løbesedler rundt af Alberti, han har meldt sig selv for snyderi og bedrageri og hvad nu. Jo, det var rigtigt. Så siger jeg, det var en køn en, sagde, her holder jeg og venter på, at jeg skal køre ham hjem. Ja, det kan du godt vente på, sagde han så, for her kommer ingen Alberti. Han er inde, hvor han skal være. Men jeg holdt jo derovre og kiggede til, må ikke han kom, men han kom altså ikke. Der var ingen måde. Derimod var der ringet hjem om vogn hjemmefra, om brug ville kunne blive kørt til København i lukket vogn. Ja. Og så var den historie slut. Kørte de hende ind så? Nej, det gjorde min far. Nå, nå. Hvem jeg også har kørt for en eneste gang, og det var mine allerførste år i vinter, en vinterdag i Kane, det var fra prinsesse Marie og hele og børnene. Nå, nå. Og de var, vi var to kaner, som var bestilt til at komme til Klampenborg en morgenstund kl. 10 og skulle køre rundt. Og tænk altså, at vi skulle for vores køretur, at vi skulle køre et par timer, det skulle vi have 4 kroner i timen for, med to tospænder og kaner. Det var, må jeg have været vinteren 1909, for hun, så vidt jeg husker, døde hun vist i efteråret 1909. Men så sagde hun til mig, om ikke jeg frøs om mine hænder, for jeg har altid kørt med bare hænder. Ja. Det kan jeg ikke rigtig gøre nu. Jeg må altså tage, for det er, nu er man vel ikke så tykke blodet mere, og så er der jo forskellige, så virker det jo, men jeg aldrig har været varm på det. Så hun spurgte mig, om ikke jeg havde et par vanter at tage på.
Så siger jeg, jo, det har jeg da nok, sagde jeg så, for det har jeg i mine lommer, det har min mor sørget for. Jamen, så skulle de bruge dem. Jamen, det gjorde jeg ikke, men vi kørte videre, men da vi så var færdige, så skulle vi have 8 kroner, men vi fik hver 10 kroner i drikpenge af hende. Og så klappede hun mig på skulderen, og så sagde hun, køb dem så et par vandrekusk, sagde hun, så de alle til at vandre sig på. Ja, tak, sagde jeg, så det skulle jeg nok. Jeg tror, der var en fest lang søndag, for der var jo gammeldags maskerade på Skovså til, så der gik jeg ned og brugte min 10 kroner om aftenen. Og hvem jeg også samtidig har kørt for i sin tid også, men de kom altid, at det var kun i kagen om vinteren. Det var Stavning. Han kunne komme om vinteren, så havde han jo de to søstre og mester holdt hus for ham, frøknerne Eriksen. Ja, ja. Så kom han med sin brune bowlerhat, og så går der, hvor man, havde de så kører en tur for os, og så siger, hvor skal vi? Ja, det kan de selv bestemme, sagde han, så kom damerne op, og de sagde bagsæden, sagde i forsæden, så malede han ikke et ord på hele den køretur, og de sagde og småsnakkede for sig selv, så der har han vel sat og slappet af, og ja, måske dvælet lidt over forskellige, ja, ja, og sådan noget. Og der kørte han, når vi så var færdige, så sagde han, nå, ja, så er vi jo færdige, så var mange penge, men aldrig om sommeren, ja, men, og en anden, der kom, og ham murede jeg mig tit over, det var Borgbjerg. Han kom med den her store, sorte, bløde hat. Den havde han på. Der var sådan et par vinger på. Og så kom også i sin blå vinterfrakke. Og så kom han. Jeg skal op til Ulvedalen, sagde han for søndag formiddag. Det kostede 2 kroner. Og så kørte vi op der. Når han kom derop, så gik han ind der, hvor der var garderobe ham. Der stod deroppe, og han havde udlejning af kælke, for det var med kælke alt sammen. Skisporten var jo kommet frem. Så lejede han sig en kælk. Så gik han op, og så tog han 2 ture, og så hentede han brækken. Så gik han op og tog 2 ture på maven ned med en af kælkene deroppe fra Djævelbakken. Når han så havde fået den, så sagde han, nu fik vi luft. Og så sagde han altid, når han kom, hvis du bliver holdende, sagde han, så kan du finde daler med at køre dem tilbage igen, sagde han. Ja. Ellers tog han selvfølgelig en anden. Men han kom altid om vinteren, når det var, at der var snefører. For at få sig en tur? Ja. På maven ned. På maven ned. Det gjorde han alle tider, ikke sandt? Lyttede til udsendelsen Godtfolk i fortællehjørnet, produceret af Radio Øresund og Gentofte Folkemindesamling for HOF, Centret for Voksenundervisning og Kulturformidling i Gentofte Kommune. Ved mikrofonen i den gamle optagelse fra 1965 hørte de Halvor Pedersen interviewe vognmand Carl Jørgensen. Vi er tilbage næste fredag, samme tid, kl. 18.30 til 19. Her skal vi møde Skovshoved syngende barber Hugo Lindemann, der blandt andet røber en af Osvald Helmuths velbevarede hemmeligheder. På genhør.